2013, da Triumph kom med deres Tiger i en sportsversion. Den har vi været ude at køre på. Sportsnavnet det forpligter, og Tiger er egentlig en rigtig fin motorcykel. Vi har før været imponeret af Triumph Tiger. Og når vi nu går ind og taler om, at sportsnavnet forpligter, så har vi selvfølgelig taget en tur med på Jyllandsringen, hvor vi har prøvet lidt, hvordan og hvorledes den her store adventure-touring-maskine, den begår sig i det sportlige segment. Og der må vi desværre sige, at Triumph, man kan ikke skrive sig til sport. Det er ikke nok at sætte en tekst på, der hedder sport, og så kalde den sport. Sådan fungerer verden ikke, og det må Triumph også sælge i det her tilfælde. Det gør ikke, at Triumph Tiger Sport ikke er nogen god maskine. Den fungerer rigtig fint til det, den er beregnet til, det vil sige til langturs touring. Der har man en fin motorcykel her. Men som sportsmaskine, no go, no way. Det er simpelthen sådan, at når man kører sportsigt på den, så åler den sig igennem svinget. Den sejler hele tiden. Og det er jo ikke det, man forventer af noget sportsligt. Det forventer man, at det kan køre snor lige, også i svingene, sådan at man kan skære sit sving helt jævnt. Og det er ikke det, Triumph Tiger kan. Hvis man skal bruge en Tiger, så skal det være til en helt anden ting end til det sportslige. Noget af det, den kan, det er at køre two up, altså to mennesker på tur. Det dur den til. Der er den stor og solid, og den har verdens skønneste motor. Det er min mening. Den her store 1050 kubik på 3 cylinder, den trækker som var det vilde efter den. Det er der, den styrke er. Det er motorindskaberne og two up. En tur ud af motorvejen, den tog ud på den store landevej, der dur den. Man skal bare huske, at den er stor. Triumph Tiger Sport her er en kæmpe maskine. Også med de her store beslag på siderne, de er jo gigantiske. Cyklen kommer til at fylde en hel masse, og det mærkes også, når man kører rundt på den. Desværre har jeg fået leveret den her med et forhjul, der ikke har været helt balanceret. Det er ikke motorcyklens skyld, så det stod og hoppede lidt. Hvis jeg piller det fra den, så kunne jeg forestille mig, eller ved jeg, at jeg kunne køre på den her i dagevis, hvis man var to personer og skulle på sommerferie. Det kan undre, at når Triumph laver så fine motorcykler, for det gør de. Når man kigger på alle detaljerne, fittings, alting, det er bare at lave tjeskeflot. Selv fodhvilerne med Triumph-logo. Det her, det er gennemført, og det er i orden. Det kan Triumph bare finde ud af. De laver den skønneste motor, de laver den skønneste motorlyd, alt den slags. Så burde Triumph bare holde sig for fint til at sætte sportsnavn på, for det er jo ikke en sportscykel. Og sit til, at man sportsmotorcykler med den slags på, den her, den er brændt til at kan køre en tur et eller andet sted ude i naturen, og hvis den vælter, så får den ikke riser. Det er jo egentlig skidesmart. Men så har vi heller ikke en sportscykel. En ting, der er blevet fedt på den her sport, Triumph Tiger Sport, det er, at man har fået varme i håndtagene. Det er noget, folk kan bruge, dem der kører langt. Hvis de er ude og køre en dag, hvor det regner, og de får kolde fingre, så tænder man for varmen. Desværre er Triumph faldet for den samme som så mange andre, at når det bliver med varmehåndtag, så bliver det så pokkers tykke, det ikke tænder rundt om den. Det er lidt ærgerligt. Jeg vil sige som overordnet set, hvis man skal bruge en langtursmaskine, man vil ud og køre langt på den, så gør den her det rigtig, rigtig godt ud af motorvejene. Man sidder godt og lækkert. Der er en lille ting omkring turbulens for kåbeglasset, det er lidt øv. Uanset om jeg dukker mig ned eller kommer højt op, så har jeg turbulensen lige i smasken. Og det gør altså, at det larmer ganske voldsomt. Men nu kører jeg altid med ørepropper, så jeg hører det ikke. Bare på med propperne, og så afsted, så er det ligegyldigt. Dem, der køber den her, og som køber den til det, den er beregnet til, til langturen, de får en rigtig fin motorcykel. Dem, der godt kan lide at køre en tur, så berører den ude på de mindste små biveje og sovneveje, der er den bare for stor. Den er for stor at klunde. Det er ikke det, den skal købes til. Det er langturen. Så jeg har svært ved at sige, at den er 100% bestået, for det kan jeg ikke ud fra navnet, fordi den er sport, og der er ikke noget som helst sport i den. Det her, det er touringmaskine. Men hvis man køber den for det, som jeg synes, den skal er beregnet til, altså touring, ja, så må man sige, så er Triumph Tiger, den er bestået.